Goddag, Bob. Mit navn er Lennart. I dag skal vi på et eventyr sammen, og denne fortælling, den hedder Oliekrisen. Nu begynder vi. Det startede ved 2. verdenskrig. Folk begyndte at opfinde nye maskiner, der skulle bruge olie. Og derfor blev der pludselig et stort forbrug af olien. Folk glemte at tænke over, at de en dag nok ville løbe tør for olie. Og derfor brugte de bare løs. Pludselig var der mangel på olie, og de var derfor i krise over ikke at kunne bruge olien på den måde, de var blevet vant til. Nu tager vi lidt smut til Iran og hører lidt om deres olie. Iran havde haft mange interne problemer i landet og gjorde derfor, hvad de kunne for at rette op på det. De var i besiddelse af meget olie, og det var vi afhængige af i Vesteuropa. Derfor valgte Iran at sænke udbuddet af olien, og det resulterede i, at priserne blev højere. På grund af situationen i Iran begyndte en hamstringsbølge i Vesteuropa, hvor alle gik i panik. De købte olie i store mængder, fordi de var bange for, at olien ville slippe op. USA var selvforsynende og gik derfor ikke i panik. Haha, vi har bare masser af olie. I USA fandt man så meget olie, at man til tider solgte det billigere end vand. Kom og køb! Det er billigere end vand! I Danmark havde vi ikke lige så meget olie. Jo, mit barn, det skal jeg fortælle dig. Vi skal spare på olien. Det gør vi for eksempel ved kun at have lys i hver anden gadelygte. Eller tage brusebad i stedet for karbad. Så er der en ting, vi heller ikke må. Vi må ikke køre i bil om søndagen. I USA tænkte man ikke rigtig over, at olien nok måske på et tidspunkt ville slippe op. Indtil der en dag kom en meget klog mand. My name is Hubert. Hubert havde en teori. Og han mente, at olieproduktionen i USA ville stige de første par år, men derefter for altid falde. Folk kritiserede ham meget groft. Æv, altså, du er bare ikke til noget. Folkene i USA kunne i sidste ende se, at Hubert rent faktisk havde ret. For olieproduktionen, den faldt. Det var, hvad jeg havde at sige til jer. Jeg håber, I har nydt eventyret, og vi ses nok igen en anden gang. A wing, a wet, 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 a wing, a wet.